Dag, mit navn er Jakob Munk. Velkommen til en lille videoanmeldelse af en film, som jeg så i Grand Bio i går. Filmen hedder Møllehave, hellere forrygt end forgæves. Og den handler om forfatteren og præsten Johannes Møllehave. Ja, Johannes Møllehave, han er 81 år gammel. Man kan godt mærke på ham, at han er blevet lidt slidt. Men det er på tide, der er nogen, der laver en ordentlig portrætfilm om ham. For han er jo trods alt en af de største kulturpersonligheder, som vi har i Danmark. Jeg vil dele anmeldelsen op i to dele, og den bliver ikke frygtelig lang. Vi starter med det tekniske. Ja, teknik, det består af lyd og billeder. Og billederne, de var ganske glimrende, klare og tydelige, behagelige at se på. Ingen problemer. Peter Klitgaard, som er instruktøren af den her dokumentarfilm, han har gjort et godt arbejde. Men når det kommer til lyden, så var jeg ikke tilfreds. Jeg laver jo selv video, så jeg ved, hvor svært det er at lave god lyd. God lyd, det er i en film om Johannes Møllehave, ligesom god lyd er på de videoer, jeg laver. Det handler hovedsageligt om tale, og derfor skal lyden være tydelig. Her på en YouTube-video, der kan jeg lave lyden tydelig ved at bruge sådan en lapelmikrofon, som du kan se her, og så putte det direkte ind i mit kamera. Men hvis det var en biograffilm, jeg skulle lave, så skulle jeg have haft et bedre udstyr end det her. Og meget tyder på, at Peter Klitgaard ikke har haft et bedre udstyr til rådighed, for lydkvaliteten i Johannes Møllehave-filmen var ikke tilfredsstillende. Der var faktisk flere steder, hvor det var svært at høre, hvad Johannes Møllehave sagde, specielt når ordene begynder at vælte over hinanden, og når han hisser sig op og begynder at råbe op. Ja, så er han sikkert svært at forstå i al almindelighed, men specielt på en film, hvor lydsiden ikke er af ordentlig kvalitet. Så det er et kritikpunkt, fordi det bliver sikkert den eneste dokumentarfilm, der bliver lavet om Johannes Møllehave. Den kommer uden tvivl i fjernsynet, og om 20, 30, 40 år er der sikkert også nogle mennesker, der vil synes, den er interessant at se. Så er det altså synd, at lyden ikke er lavet i en ordentlig kvalitet, som man kan gøre det med moderne lydudstyr, som man bruger i professionel filmproduktion. Men det havde Peter Klitgaard åbenbart ikke i tankerne, da han planlagde sin produktion. Men så kommer vi til selve indholdet, som jo selvfølgelig er det vigtigste. Ja, filmen giver et glimrende portræt af Johannes Møllehave. Jeg kan ikke klage. Men hvad synes man så om Johannes Møllehave? Efter min mening er han jo forfængelig. Efter min mening så er han altså stolt. Efter min mening så er han også en krukke. Man kan måske ikke blive andet, når man bliver forgudet på den måde, som Johannes Møllehave er blevet. For han er jo næsten i egen person udtryk for dansk kultur. Ja, de rigtige danskere, dem der stemmer på Dansk Folkeparti, og mener, at Danmark er verdens bedste samfund og verdens mest lykkelige mennesker. Ja, disse enfoldige mennesker, de har jo Shubidua som deres nationalorkester, og Johannes Møllehave som deres nationalfilosof. Det er han stolt af. Han har uden tvivl tjent millioner af kroner på at holde foredrag og lavet indsatser på baggrund af det image, han har skabt sig. Og han bilder sig en hel del ting ind. For eksempel bilder han sig ind at gå til kanten, at være grænseoverskridende, være provokerende. Jamen er der et menneske, der absolut ikke er spor provokerende eller grænseoverskridende, som er så bundet af politiske trivialiteter, så bundet af konventionerne, som man kan være, så er det da Johannes Møllehave. Jamen har du nogensinde hørt Johannes Møllehave udtale kritik
at Danmarks engagement i bombetogter rundt omkring i verden, altså at dansk finansieret og deltaget folkemord, nej, det beskæftiger jo Hans Møllehave sig ikke med. Han beskæftiger sig med Halfdan Rasmussen og Søren Kierkegaard på et helt individuelt niveau. Og Storm Petersen selvfølgelig, ham glemte jeg at nævne. Johannes Møllehave har kun øje for det individuelle, og hans budskab, som er meget kort, at mennesker skal elske hinanden. Ja, det der står i Bibelen. Men, Johannes Møllehave, du ser nok ikke det her. Men du, der ser det, tror du, mennesker kommer til at elske mere hinanden mere, fordi at de hører på en prædiken i en kirke, eller i en biograf, eller ved et foredrag, hvor der bliver sagt, I skal elske hinanden. Svar, nej, om folk elsker hinanden, har ikke noget at gøre med forskellige moralske dogmer, der siger, de skal elske hinanden. Det har at gøre, om de har fælles interesser, om de arbejder og lever sammen, om de har en fælles tid, hvor de bevæger sig frem nogle fælles mål. Sådan kommer man til at skabe kærlighed mellem mennesker. Moralske opfordringer har aldeles ingen effekt i den sammenhæng. Så jeg beundrer ikke Johannes Møllehave og hans individualistiske livssyn, har jeg ikke rigtig nogen forståelse for. Jeg tror, han har misforstået Søren Kierkegaard, for noget af det vigtigste hos Søren Kierkegaard var jo en afstandtagen fra den lutherske institutionaliserede religion. Det brugte Kierkegaard hele den sidste del af sit liv på at kæmpe for. Det var altså kulminationen på hans åndelige udvikling. Det har Johannes Møllehave til synligheden ikke fundet ud af. Og Bibelen er jeg bange for, at han heller ikke kender ordentligt. For han hævdede jo for eksempel, at det var ikke jøderne, der henrettede Jesus. Jamen kære Johannes Møllehave, der står eksplicit ind til flere steder i Nye Testamentet, at det var jøderne, der ønskede Jesus død. Det var jøderne, der krævede, at han skulle korsfæstes, da de fik valget mellem Barabbas og Jesus, så valgte de Jesus. Så fordi du gerne vil være politisk korrekt, ikke anfægte dine jødiske arbejdsgivere eller dine værter i dine mange Israels rejser, som du stolt fortalte om i filmen her. Jamen, selvom du har de ønsker, så bliver du alligevel nødt til at holde det til sandheden. Nye Testamente forklarer 100% klart og umisforståeligt, at det var jøderne, der henrettede Jesus. Og derfor hader jøder den dag i dag Jesus, og i Talmud, som er jødernes teologiske læreskrift, står jeg ved ikke, hvor mange gange, at kristne ikke har moralske rettigheder, og de er ligefrem stolte over, at de slog Jesus ihjel. Så Johannes Møllehave, jeg er bange for, at du ikke rigtig har læst den bog, som du egentlig var ansat til at forkynde, dengang du var præst. Så forsøger du dig som tryllekunstner. Jeg må sige, jeg synes, det er lidt pinligt. Men det er, fordi jeg har set rigtige tryllekunstnere. Så du burde holde dig til det, du er god til. Du kan skrive dine bøger, du kan holde dine foredrag. Det er også fint nok. Men lad være med at blæse dig op til at være noget kontroversielt, noget særligt. Du er en affirmativ statsansat ideologiformidler. Statsansat, det betyder, at du har været ansat i den statslige folkekirke, og affirmativ, det betyder, at du bekræfter, du ikke fornyer, men bekræfter de kulturelle værdier, som danskerne har i forvejen, nemlig troen på, at her er vi noget helt særligt. Hold op, hvor går det godt her. Og som Shubidua siger, nede i de varme lande går det af H til. Og det er det samme, som Johannes Møllehave mener, for han kan jo fortælle alle mulige slemme historier, det gør han også i filmen, om hvor onde katolikkerne er.
Til gengæld elsker han bankrøvere, mordere, voldtægtsforbrydere, pædofile og en andre, som han praler over, hvor mange gode gerninger han har gjort for at hjælpe. Men katolikker, ja, Luthers hovedanimositet, det er også Johannes Møllehaves fjendebillede nummer et. Så lad os slutte med at konkludere, der er intet så lidt provokerende grænseoverskridende som Johannes Møllehave. Om det er god underholdning, det må du selv vurdere. Men filmen som sådan, bortset fra lyden, giver et glimrende billede af, hvad denne gamle, nu efterhånden stadig mere forældede præst har at sige til verden. Sagen er, han har desværre ikke noget at sige til verden. Tak fordi du lyttede.